hvor han lavede den lange. Ja, lang målspark op til Ronaldo, der så blev sygt. Til gang laver han et par tracks her. Og Mbappé! Mbappé! Første egentlige mulighed, og så ligger den i nettet. Ja. Så Coutrard, han skal bare tætte ind, vælter sin egen via retter inde. Og så bliver der meget plads her. Lige pludselig står den lille mand derinde foran. Der blev nemlig rigtig meget plads der. Han har bolden i en 7-8 minutter nu her. Der ligger Messi. Messis venstre ben. Han kan op til den. Det gør Ibrahimovic. Han når den igen, Ibrahimovic! Van Dijk. Nej! Arrow med blokering! Og hvad er det, Dennis? Hvad så er det sket? Nederlaget, det er jo egentlig lige meget her. At spille 0-0, så havde vi tabt alligevel. Det er aldrig sjovt, at ingen kan se sådan et mål, hvor man ikke rigtig kan gøre noget. Men jeg skulle jo have været oppe og score, og det var ikke god nok til i dag. I tabte jo altså Vejle til Brøndby og FCK de første to runder. De her tre point, de har begyndt at blive meget, meget vitale for jer. Ja, hvis jeg synes ikke, det, man skal sige, at det er meget vitale lige nu. Fordi vi møder det på papiret de to stærkeste hold, FCK og Brøndby. Så er det selvfølgelig dejligt, at vi vinder over Esbjerg, som har set gode ud indtil videre i sæsonen.